Kom lige med min pose. Hej. Hej Tom! Det er en challenge! Og det bliver en krydder-challenge. Ja! Ja, det skal. Ja! Okay, Man kan ikke se mig. Vi har det her, og så er vi med lige der. Fordi man kan ikke se mig. Så vi vil godt begynde, men hende der, hun gider ikke. Men hende der, hun gider ikke også. Fordi vi har lavet den. Ja, men så blev den slettet. Så skifter vi plads. Og jeg håber ikke, det er så. Der er en, hvor der er chili. Det er kun chili. Ja, ren chili. Så skal vi rende hele vejen dernede. Ja, med det. Er det der ren chili? Nej, det er konfitkommeri. Det smager mega godt. Det er bare lidt surt, når man får så meget i munden. Ja, det skal stå op. Her. Okay, ikke så meget. Tak for krydderi. Du skal have mere. Hvorfor tog du ikke en større ske? Vi har en helt teske, eller sådan en helt spiseske. Fuck, jeg får Det er sådan en lille bitte en. Okay, og det her Den det er på lige. ja, det er pomfritkrydderi, og den her det er fra Santa Maria. Prøv at se, hvad meget jeg har, og hvad lidt hun har. Ja, whatever. Stadigvæk. Så kom i gang. Ja. Hun er mega let. Prøv at se, det lille ske, hun har. Det er lige meget. Og så prøv at se, hvor stor ske jeg har. Det er lige meget. Kan du ikke lige rende ind til den større ske? Det har vi ikke. De er i vasken, fordi vi brugte den til aftensmad. Okay, så bare stop. Så tager du bare 2 skærer chili. Okay. Lige efter hinanden. Ja, må vi drikke vand? Nej. Ikke før, at de er færdige. Ikke før vi har rendt hele vejen derned til det der hegn. Skal vi gøre det nu? Ja. Men du skal have mere på. Okay, så bare giv mig den der. Nej, stille op op. munden. Op munden. Du skal have noget i munden. Ikke meget. Okay. Ej. Ej, det er helvede. Det er mere. Du skal beholde det i munden. Han er du sgu ikke tage det ud. Ej, jeg skal have noget drik. Nej, du skal leve og du skal til det andet i munden, du skal leve dernede. Og de er der. Chili og sille. Og jeg tager med en meal challenge, just so you know. Hvor er det høj? Jeg vil give jer på skærene, for jeg vil bestemme, hvor meget jeg skal have. Okay, Sille, ikke stå deroppe. Du rammer Vil du altid. have noget drik? Okay, great. 7 grade. Okay. Høj. Det smager syv tørker. Okay, Halle, jeg vil give jer. Nej, bare lige lad den stå der. Så ved vi, hvad Hvad er det der? Det er salt. Nu skal I have... Ej, det skal ikke være for meget, for salt det er jo ret sundt. Ej, jeg skal lige have noget drik. Okay. Ja, det skal det skide stærkt. Men se, stop. Jo, Vi skal, det er usundt, det kan give dig fedt ved hjertet. Sådan der, Chili. Der var meget chili i laven, der var helt fyldt. Med salt. Ja. Ja, på chili. Er det peber, eller? Der er også chili. Okay, shh. Kom oven i gang. Her. Er Skal der vi løbe salt? Ja. Okay. Og de tager det i munden, og så løber de helt derned. Ej, vi løber ikke så langt den her gang. Okay, I løber bare ned til det der grønne. Skal vi tage en vand nu? Ja. Sille, kom lige ind i kameraet. Videoer! Så må I tage noget drikke. Yahoo! Okay. Okay. Så er det rigtigt. Ej, hallo, jeg går ikke lige den her musik. Der er Ej, så mudder. Sille, nu er man Der er så i mudder. gang, Jeg ikke? ved. Og mens de lige var spyttet af, så vil jeg lige fortælle jer, at det næste er sort peber, og det er stødt sort peber, og det er mega stærkt. Det er 100% stødt peber, som er ingrediensen, og ja,
Det var egentlig bare det, og der kan I se det der, så. Og de tager fra den her. Og vi har brugt de her 2. Ja. Kom så op for noget peber på jeres bøtter, eller? Der må vi fandme godt tage noget at drikke. Der skal vi løbe. Nej, der skal vi stå stille i 10 sekunder. Eller Ja. indtil man Jeg tæller til 10. indtil man ikke kan holde ud. Ja, jeg tæller til 10. Man skal have meget her. Jeg tæller til 10. I må ikke spytte ud, før jeg har tællet til 10. Eller så Sådan der. sundhedsskider. Silas skal helt fyldes op på siden. Nej, der er det ikke nok. Nej, har du set min? Sådan der. Sådan der. Okay, 1, 2, 3. Nej, Cecilie stiller. Okay. Det fik dit næste. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, Heroppe! 6, 7. Det måtte du ikke. 8, 9, 10. Nu er det vandt i sort. Okay. Det næste vi skal have er sådan noget all around krydderi, og det er sådan noget, det er med chili, og så er det sådan noget, jeg ikke ved hvad, og hvidløg og løg. Nej, det skal ikke være ret meget. Det er chili og... Ja, Lad nu den sidste, være. der er ren chili. Det er ikke specielt meget til mig. Jo, vi skal lige Sådan meget. der. Vi skal lige meget. Sådan der. Ej, fik jeg til mere. Okay, så kom chili. Ej, er ikke så meget, hallo. Ja. Du må altså ikke smage på det nu. 1, Ja, det 2, er godt. 3, nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ej, min behov er helt tom. Lækkert. Vandfald. Det er der. Så er det den sidste, og så er der mel. Ja. Og det næste... Ja. Det næste... Jo, der skal I løbe helt derned. Det næste, Ej, jeg det er læste lige op der. original chili Og min powder. lillebror, det er sådan. Nej. Og det er Santa Maria, og det er bare... Got today. Det er 100% Ja, da. chili powder. Så... Kom her, powder. Ej, ikke så meget. Det gjorde vi, altså vi fyldte hele vores gear Ja. med chili. Ja, hun har næsten ikke noget. Altså, det kan fylde helt op. Heller, det er heller ikke sådan for maven. Se, hun fik mindre end mig. Min der er sådan tyk. Hendes det er bare sådan. Så hælde noget ud. Må jeg sige den? Og de skal løbe... Jo, prøv at se, hvad De skal løbe helt derned. I skal løbe helt ned, piger. Luk. Er klar? 1, 2, 3, nam, nam. Løb, piger. Vi vil lige lave en video, så. Hvad sagde du? De har taget ren chili i munden, og så løber de helt derned. Kom. Ja, det er stærkt. Jeg skal have dig drik her. Det er mig. Og så er vi nået til den sidste challenge, og det er mel. Ej, det skal man da meget vand til. Ja, mel. Det der er kifer, man kan lave kagen i munden. Ja, det er det. Okay, her. Okay, Hej, Gri. chili. Prøv lige at komme med din Sille. Lidt. Ej, Sille, det er så bare overhovedet ikke fair, du har sådan en lille ske. Jeg kan godt tage 3 gange. Okay, tre mel. Ej, to af dem der, okay? Jeg skal have lidt mere. Min den hele. Mhm. Ikke endnu, for vi er Jo, for hun skal tage 3 ind i. Og 2.
Jamen, ja. Ja, det er sådan, man hælder mel ud over folk. Okay, vi skal også have 2 af dem her. Nej, vi skal ikke. Hvad laver du? Sille, du skal tage 2 mere i munden. Jeg skal tage. Okay. Okay, er I klar? Nej, Sille, hun skal lige have 2. Ej, det er jo besværligt. Okay, er I klar? Vi tager en hel ske. 1, 2, 1. Hør nu, Sille. Men jeg skal sgu da også have noget. Du skal nok. Ja, jeg kan tage stå på under. Okay. Du skal ikke brække dig. Nej, jeg brækker mig ikke. Jo. Jo. Ikke. Er I klar? 1, 2, Nej, nej, det er til ikke. munden, og så... Okay, 1, 2, 3. Ja, det er godt. Au! Gå der. Det gjorde bare mere. Du var lækker. Jeg fik mig. Au! Fej mit hoved! Der er en droppende! Ej, jeg fik bare lidt flyve det sidste mest. Ej, vi går hen og gør på dem. Det er klart. Er I med på det? Nej, nu skal vi det her. Vi skal pusse. Så gør vi sådan her. Godt, nu skal I alle sammen passe på. Derude. Det lad det være. Ej, prøv lige vent. Er I klar? Er I klar? Nej, Sille, det gør vi bagefter. Er I klar? 1, 2, 3, nu. Okay, det gad jeg ikke. Okay, er I klar? Vi fik den med her, ja. Nej, det er fint, ja. Hvad så lidt med min røv? Og min røv her. Så skal vi lige noget bager. Okay, og... Hey, Lars. Ej, Stine, min computer. Det er ikke mig. Jeg gør Jo, prøv at sætte plads derhen. Jeg tror herhen. Tusind tak fordi... Jeg vil jo. Tusind tak fordi I så med. Please like, abonner og kommenter. Hej. Ja, Stine, nu skal du gøre min computer.